Godmorgen derude. Jeg håber, at I har haft en rigtig dejlig weekend og er klar til at komme lidt i skole igen hjemme i jeres hjemmeskoler. Jeg er i hvert fald klar til at læse en godmorgenhistorie for jer lige om lidt. Men. Og hvis I har lyst til at skrive en hilsen hernede under, for det kan man nemlig, man kan skrive en kommentar hernede, så synes jeg faktisk, det kunne være rigtig hyggeligt at få en hilsen fra jer, hvis I for eksempel godt kan lide at høre en godmorgenhistorie. Godt. Men som I kan se, så han er kravlet helt herop, helt tæt på mig i dag, fordi han er faktisk blevet lidt forskrækket. Hvad siger du, hun? Må jeg helst ikke sige det? Okay. Okay, hvis jeg lover, du må blive siddende der. Ja. Han er lidt træls i dag, fordi der er faktisk nogen, der har drillet ham. Og måske så kan I allerede nu gætte, hvem det er. Måske har I lagt mærke til, at der sidder to kompaner deromme. Nu skal I bare se. Det er ham her. Prøv at se, hvad han har på hovedet. Han hedder faktisk Thorkild Tyran. Og han har lavet en bande. En tørklæde bande. Og de opfører sig ikke ret ordentligt. Det er altså ikke så smart, det der, I har gang i, Thorkild Tyran. Jeg sætter ham lige herop igen. Prøv at se her. Ham her, han er faktisk også med i banden. Jeg ved ikke, om han er helt glad for at være med. Han er altså ret skrab, ham der Thorkild Tyran. Og dem, der ikke er med i banden, de bliver nogle gange lidt drillet. Og måske så ved de ikke, om de helt tør sige, at de ikke har lyst til at være med egentlig. Men det skal vi høre lidt mere om lige om lidt. Nu kommer ham her, som er med i banden lige nu, med herom igen og sidde. Jeg håber altså, at de kan sidde pænt derom, mens vi læser. Og ham, jeg tror, han bliver her. Han er ikke helt tryg ved de to makkere der. Hvordan? Og nu sidder I lige pænt, mens jeg læser, ikke også? Godt. I du bare her, hun. Skal I bare se her. Der er den. Thorkild Tyran og tørklædebanden. Ah! Ser altså noget bister ud ham der. Nå, vi ser, hvad der sker. Er I klar? Dino var led og ked af at gå i skole. Han havde næsten ingen venner tilbage. De eneste, der stadig ville lege med ham, var Terry og Reno og Stella. De var ikke engang nok til en gang meteorfodbold. Næsten alle andre, han kendte, var gået med i tørklædebanden. Og lederen var ingen andre end Dinos værste fjende og plager. Der kan I se dem. Lederen var nemlig selveste Thorkild. Eller Thorkild Tyran, som han gerne vil kaldes. Thorkild var verdens værste plageånd. Og når han fik øje på Dino, kunne han slet ikke styre sig. Nå, hvad er den af? Grinede Thorkild og løftede Dino op i det ene ben. En dinosaurus uden pandebånd. Hør, sig mig lige en gang, din lille pillereje. Var det ikke snart på tide, at du og dine skvatmikler til venner meldte jer ind i vores bande? Bummelum. Nej tak, svarede Dino. Vi kan godt holde på forstanden uden et pandebånd. Så, sagde Thorkild,
Men hvis I ikke melder jer frivilligt, så skal jeg nok hjælpe jer. Her i sumpen er det nemlig os, der bestemmer. Hvem siger det? Spurgte Dino. Det siger jeg. Og når jeg har sagt noget, så passer det, at du ved det. Grinede Torkild ondskabsfuldt og gik sin vej. Okay. Måske skulle vi alligevel tage og melde os ind i tørklædebanden, sagde Reno. Hvis vi ikke gør det af os selv, får vi aldrig fred for ham, Torkild Tyran. Meld os ind, råbte Dino. Du må da ikke være rigtig klog. Som mand vi ikke har andet at lave, end at rende rundt med den stjernegale Bimlims. Det kan jo være, at han er god nok på bunden, sagde Reno. Måske ender det oven i købet med, at vi alle sammen kunne blive gode venner. Man kan ikke blive gode venner med nogen, der tvinger andre til at gøre ting, man ikke selv har lyst til, sagde Dino. Kan du heller ikke lide de pandebånd, de går med, spurgte Stella. De fleste synes ellers, de er ret seje. Og hvis jeg må sige noget, så synes jeg, at tørklædebanden ser ud til at have det rigtig skægt, når de er sammen, tilføjede Terry. Skægt, sagde Dino. Den eneste, der har det skægt, er Torkild. De andre tør ikke andet end at stikke halen mellem benene og adlyde, når han kommanderer. Se, de ved ikke rigtig, hvad de skal, de der små dinoer der. Hvad siger du, hun? Vil du melde dig ind i banden? Slet ikke. Nej, det kan jeg faktisk godt forstå. Noget af det skæggeste, Torkild og hans bande vidste, var at rende rundt og lave ballade om natten. Og samme aften, mens alle i byen sov, listede hele banden hen på torvet og hældte sæbespåner i det flotte springvand. Næste morgen kastede solen sine første stråler på et hav af boblende, bølgende skum og sæbebobler. Det var det reneste svineri, de forskrækkede beboere havde oplevet i nabolaget nogensinde. Der retter de afsted og hælder sæbebobler ud i. Avs, avs, avs. Må man ikke. Men den helt store forskrækkelse var den, som børnene fik, da skoleinspektøren F.K. Benbræk lidt op af formiddagen pludselig trådte ind i klassen. Herr Benbræk så ikke ret godt, men hans næse fejlede til gengæld ikke noget. Han kunne lugte rævestreger på mange kilometers afstand. Jeg er selvfølgelig udmærket klar over, at ingen af jer har haft noget med det rædsomme roderi at gøre, sagde han, og viste alle sine små spidse gule tænder i noget, der skulle forestille et smil. Og som de artige børn I er, fortsatte han, sidder I sikkert allerede og tripper for at få lov at komme i gang med at gøre springvandet rent. Jeg vil i eje høje person se til, at det går ordentligt til. Lummelum. Så må de nok hellere afsted. Øjleungerne blev meget sure. Også dem fra tørklædebanden. Selvom de prøvede at spille uskyldige
og lade som ingenting. De var så utilfredse, at Thorkild blev nødt til at kalde sammen til krisemøde for at få hisset dem lidt ned igen. Det her skal Benbrecht få betalt, hvæsede han, og jeg har en plan. Ups. Se, der må de gøre rent igen. Thorkild forklarede sine kompaner, hvad planen gik ud på. Vi skal bruge maling og pensler og stiger, og så giver vi gamle Benbrecks hus en gang graffiti, så han ikke kan kende det igen. Vi rykker ud i nat. Men det skal gå stærkt, og I skal være bumstille, så vi ikke bliver opdaget. Selvfølgelig, Thorkild, du er et geni, hylede alle ungerne i munden på hinanden. Og inden natten var omme, strålede Benbrecks hus i alle regnbuens farver. Ups. Jeg tror altså, hun han helt har gemt sig, fordi han synes næsten, det er for uhyggeligt. Er du der, hun? Hvad? Vil du op igen? Okay. Uha. Jamen, bare roligt, det skal nok gå. Så. Det kan være, at du skal sidde her lidt. Sådan. Tør du godt det? Okay, det skal nok gå, ikke? Så. Vi må se, hvad de sker nu med de dine unger der. Men endnu en gang tog Benbræk fusen på dem. Da han næste morgen mødte op i klassen, sagde han bare, godmorgen, små venner. Jeg har haft besøg af nogle meget flittige malere i nat. Desværre er jeg ikke så vild med farverne. Og jeg er sikker på, at I vil være glade for at give mig et nap med at få dem malet over igen. Hvor er det uretfærdigt, lød det fra nogle af børnene. Nu havde de igen fået skylden for noget, de faktisk ikke havde gjort. Thorkilds tørklædebande var dem, der brokkede sig allermest. Det var anden gang på 2 dage, at deres slyngelstreger havde givet bagslag. Gav vide, om ham Thorkild er så genial, som han selv tror, mumlede en af dem. Hvad mener du med det? Snærede Thorkild. Det er da fordi, der er nogen, der har sladret, og jeg er temmelig sikker på, at jeg ved, hvem det er. Ups. Der kommer han, og så må de lige værsgo og få ryddet op efter sig igen. Dino troede ikke sine egne ører. Nu stod den igen på ballade. Nej, det er ikke mig, der har sladret, skreg han. Hvordan kan det så være, Benbræk ved, hvem der har havet hans hus? Spurgte Thorkild. Aner det ikke, sagde Dino. Han er måske bare ikke sådan en nar. Det er jo ikke første gang, han har lugtet lunden. Okay, sagde Thorkild. Så lad gå for denne gang. Men i aften ordner vi gamle Benbræk en gang for alle. Hvad har I tænkt jer at gøre? Spurgte Dino. Det rager ikke dig. Og hvis du ikke holder snuden for dig selv, så ender du i glas og ramme på Zoologisk Museum. Har du forstået? Dino havde absolut ikke mere at skulle have sagt. Han er godt fat i ham der, ham. Thorkild tyran. Upsedasse. Men Dino måtte vide besked. Om aftenen sne Dino sig efter Thorkild og hans bande. Gemt bag et stort træ så han, hvordan de læssede
en hel trillebør af glødende lavasten lige uden for Benbræks hoveddør. Han hørte Thorkild hviske. Hey, nu får den gamle Benbræk futtet lige tårnene af i morgen tidlig. Dino sprang afsted for at hente hjælp. Han hæv Stella, Terje og Reno ud af sengene og fortalte dem, hvad der var sket. Nu er Thorkild og hans tørklædebande altså gået helt fra snøvsen, sagde han ophidset. Det der er direkte farligt. Glødende lava er ikke legetøj. De risikerer at brænde Benbræks hus ned til grunden. Vi må skynde os at gøre noget, inden han vågner. Det er altså ikke ret smart, det der. Omhyggeligt skovlede de fire venner nu alle gløderne tilbage i trillebøren. De arbejdede fuldkommen lydløst, og snart var faren drevet over. Vi må sørge for at fjerne alle spor, hviskede Dino. Jeg kan næsten ikke vente til i morgen med at se Thorkilds fjæs, når han finder ud af, at Benbræk alligevel ikke er kommet til skade. Du kan selv få lov at komme til skade, lød en truende stemme lige bag ved Dino. Og vi behøver ikke at vente til i morgen. Thorkild Tyran. Din lille nederdrægtige luskeboks, knurrede Thorkild og greb Dino i struben. Denne gang slipper du ikke. Nej, Thorkild råbte Stella. Dina prøvede jo bare at forhindre dig i at begå en frygtelig fejltagelse. Du passer bare dig selv, vridsede Thorkild. Men i det samme lød der et højt klik. F.K. Benbræks dørhåndtag drejede rundt, og med en langtrykken knirken gik døren op. Thorkild blev så forskrækket, at han slap Dino og hoppede af rædsel boing, lige op i luften og knaldede hovedet mod en gren, og i næste øjeblik. Landede han på rumpen midt i de rødglødende lavaklumper. Han hylede så højt, at alle sumpskovens beboere vågnede med et sæt og sprang ud af deres senge. Skreg han igen, mens han kæmpede sig på benene. Straks efter forsvandt han jamrende ud i natten, mens han holdt på sine svedende baller. Denne gang havde hans gavtyvstreger for alvor givet bagslag. Og for dytten der. Der får han da lige branket rumpetten, skal jeg da love for. I de næste mange uger kunne Thorkild ikke sidde ned i skolen. Der blev hurtigt mere ro i klassen, og der var ingen, der længere havde lyst til at gå med bandetørklædet rundt om hovedet. Og Thorkild virkede pludselig slet ikke så frygtindgydende mere. Hvorfor? Jo, Thorkild var blevet nødt til at udskifte sit tørklæde med en ble. Og der var vist ikke nogen, der havde lyst til at være med i blæbanden. Upsedasse. Så ham Thorkild Tyran.
Han var vist ikke helt så sej og farlig længere. Så kom der faktisk lidt mere ro på igen i Dinos klasse, og det var nok godt nok. Ja. Så det var dagens godmorgenhistorie. Og de tog det op. Jeg tror ikke, de driller hund mere. Tror I det? Hvad siger I, drenge? Er I færdige med at drille hund? Det er de. Det var godt. Er det okay så, hund? Ja. Så er der også ro på herhjemme i morfars gamle sofa. Og det er jo sådan set også godt nok. Og så har jeg bare tilbage fra dino-drengene, hund og mig. Og ønsker alle en super dejlig dag. Og husk, at hvis I har lyst til at sende en lille kommentar eller en hilsen hernede under, så kunne det være rigtig hyggeligt. Ha' det godt. Hej.